Hej folkens! I kan nok huske da jeg brugte det sidste gang, og øhm, jeg har lavet lidt videre på det, og øh, jeg tror det er klar til at vi kan huske den første version. Lad mig vise hvad det her program kan, og for jer der ikke har set det vil jeg også lige forklare basically hvad det er. YouTube Giveaway Helper er mit værktøj til at finde venner med, øh, altså når du laver YouTube giveaways, kan det være ret besværligt, at du skal finde venner, du skal ind på det der random.org for eksempel, og så videre, finde et random nummer, så skal du så tælle, og det laver meget nemt en fejl, og lige pludselig gør, at du får en forkert vinder. Jeg har automatiseret det hele, jeg har gjort, lavet et, et program, som der kan automatisk gå ind og hente alle kommentarerne ned, og trække en 100% tilfældig kommentar ud, og med det vil du så faktisk kunne finde en øh, vinder, der faktisk uden at du vil nemt og simpelt at kunne finde en vinder. Og øhm, jeg havde før et gammelt program, der kunne køre på Windows, for det var programmeret i, obje i ikke Objective C, det er Mac, øh, C-Sharp. <coughs> og øhm, der var nogle ting, der var galt med det. Det fungerede ikke så godt. Det havde det også med, når YouTube lavede ændringer, så skulle det hele ændres og ikke virkede ordentligt længere. Så derfor har jeg lavet en helt ny version i Java. Og jeg har fundet nogle andre libraries og så videre, der gør det helt vildt dejligt simpelt for mig at øh, kunne øh, trække informationerne ud af YouTube's side, så det er meget sværere for YouTube at break det her, altså sværere altså med at de lige pludselig laver en opdatering, og så ved et uheld udlægger de værktøjet. Det virker ved, at øh, du skriver her på bare linket. Her har vi linket til mit giveaway, jeg lavede her for lidt siden. Det skal siges, at den vinder den selvfølgelig vinder den nu, er ikke nogen, der vinder noget, men det er det bare lige for at vise funktionen. Man kan både skrive selve linket, eller ID-nummeret, det er godkendt. Men hvis det ikke er et ID-nummer, der er gyldigt, jamen, så får du ikke nogen go-knap. Så også her, hvis det ikke er et gyldigt link, fjern der, så er den ikke gyldigt. Så den viser kun frem, hvis du kan bruge linket til noget. Lad os sige, at vi vil ikke have dobbeltkommentarer, det ønsker vi ikke rigtigt. Og lad os go så finder den ud af, at der er så mange kommentarer, det gør den ved deres egen API. Problemet er, at deres API kan kun hente 1000 kommentarer, så derfor henter vi det direkte fra selve hovedsiden. Og som man kan se, har jeg en lille progress bar nede i bunden, så man også kan for at se, hvor langt den er kommet. Og den tilføjer lige så stille og roligt alle de her personer til vores pose, som jeg har det. Så finder vi vinderen, og der er en lille fin animation, så det er ligesom lidt mere spænding, så man ligesom kan se alle de forskellige personer, der har deltaget. Og så får vi, at her ville det have været en, der hedder The Lollipop 2204. Og øhm, som jeg kan se, så står brugernavnet her, og jeg har nu også inkluderet ens profillink. Grunden til det, det er, at øh, i, de nyere, i de nye YouTube er det jo muligt at have et brugernavn, der er anderledes end dit, øh, end dit øh, hvad hedder, link. Så derfor er det rimelig vigtigt lige at have det her med, for ellers lige pludselig så har du nogle folk, der udgiver sig for hver en anden. Og så har vi så, jeg ja, deltager hernede, og det var, hvad han skrev, og hvad det var. Den kommer så ind i en vinderlog herover, som du kan åbne sådan her. Så har du en logfil med alle vinderne, og du har så mulighed for at scroll i også, hvis den bliver for stor. Og øh, den kan du så bare kopiere, og der har du alle vinderne, som det passer dig. Og du kan så også, i den her version her, skippe animationen. Hvis du trykker go, også når du allerede har lavet en gang, så kan du vælge, vil du gerne genbruge den data, du allerede har. Du kan sige ja eller nej. Hvis du siger nej, så downloader du den igen. Hvis ja, så genbruger den det. Så du kan se nu skipper den animationen, så nu kan vi hurtigt finde en masse venner, hvis vi ikke gider at se animationen hver gang. Som du kan se, det virker ret, øh, ret nemt. Det er ikke noget, det logger ikke op, der er, det er sørget for, at det ikke øh, laver logups og jeg har ikke prøvet med meget ekstremt store kommentarer, altså mange, med ekstremt mange kommentarer på en gang, men den her, den har, øh, altså den her, den har jo 1600 kommentarer og sådan noget, så jeg regner med, det at det opvirker med lidt flere. Det skal selvfølgelig nok ikke lave til, hvis du har like 100.000 kommentarer, så tror jeg nok, du skal lede efter noget andet at bruge. Det er det her nok ikke særlig optimalt. For det æder alligevel omkring en halv gigabyte RAM, det her lige nu. Og ja, det kan være booby, men hey, det her det er lavet for mit eget brug, altså det er lavet til mit formål, for mit formål det her helt 100% fint. Så øhm, hvis I gerne vil have det her tool her, eller er interesseret i kildekoden, som der er her, som jeg har lagt op på min GitHub, så I alle kan finde det. Det ligger herinde på min GitHub, og det hedder YouTube Giveaway Helper 2.0. Og nu er jeg ikke opdateret, sådan der, så har vi det hele. Vi har de forskellige libraries, som har jeg lagt ind, bare lige fordi jeg er for doven til at lære Maven at bruge. Hej. Øhm, og så har vi øh, det her, det er så selve den her directory, det er den, jeg har bruger i Eclipse. Så hvis vi sætter den her ind i jeres workspace, eller importerer den, jamen så virker det her 100%. Så, til, så kan I bare få præcis det samme, jeg kan her, og så kan I starte og tænde, som det vil. Så øhm, jeg håber, I kan bruge det til noget og jeg håber også der er måske nogen der vil være med til at forbedre det lidt. det skal siges at jeg ikke har ehm har med Java alt for længe igen, så og det er også første gang jeg har arbejdet med noget lignende det her, så det er garanteret fyldt med nogle mærkelige tiltag og så videre, som måske nogen synes er lidt underlige. Men hey, det virker og øhm, I kan jo altid få komme med forslag jo. Så ja. Der var rigtig mange der var interesserede i at jeg skulle udgive det, så jeg har fået lavet det færdigt, så I kan prøve det tak for at se med. Jeg håber, at I kommer til at kunne lide værktøjet. Og hvis I bruger det på YouTube, må I meget gerne lige sige, det er lavet af mig eller whatever. For det, det, det er ret rart, når, folk, når man ligesom kan se det her med, at folk bruger ens værktøj. Og så, ja. Tak for at se med. Ja.